gange er ikke helt syv endnu. Næsten. Vi skal bare lige være sikre på, at Tina kommer med, fordi ja, vi har et lidt andet setup i dag. Så vi yes. skal lige være sikre. Godt. Så skal vi bare have nogle folk med os. Nogle, der ser med. Og vi er så heldige, at har et mandskål allerede med. Hej hej. Yes. Hej Heidi. Og Maria. Det bliver sådan lidt anderledes måde, vi gør på i dag. Her vi har gjort, så vi har tavle med bag os. Og så skal I tvinges til at kigge på os. Ja. Hvor er det heldige. Men, det er det sjovere, når I er her. Ja. I aften er det tema med Tim Vejle. Og vi har en agenda, vi skal igennem. Det går vi igennem lige om lidt. Vi skal lige have nogle flere med på linje, så vi vil godt starte med sin skål. Ja, skål. Skål i kaffe. Jeg synes måske, at vi skal starte med at fortælle lidt om, hvordan vi kan stå her sammen i en coronatid, når vi ikke må være sammen med nogen som helst. Ja, det kan vi da godt. Vi har været især med hver vores familie, været i frivillig karantæne, og det har vi været nu i 14 dage. Ja. Og Tina og hendes mand har ikke været sammen med nogen. Kun hinanden. Og Lala og manden og børnene har også kun været sammen. Så vi er blevet enige om, at vi er simpelthen familie nu. Så vi er de eneste, der må ses. Så, og vi krammer hele tiden. Åh, det er så hyggeligt. Så har vi nogen med på linjen til dig? Ja, vi begynder da efterhånden her på stykket med. Hej, Lala. Ja, det råber, jeg ved det godt, Heidi. Jeg prøver lige at lukke døren herude og se, om det her. Ja, det er lidt, fordi vi er i vores undervisningslokale, og det plejer jo ikke at rumme, når der er folk her. I dag er vi bare palle alene i verden. Så det er lidt det bedste, vi kan gøre. Det samme med lyset. Det er måske heller ikke det mest lyse billede, der er. Men det, vi kan ikke gøre det bedre. Men er det til at høre, så når det rummer? Hej Lis. Hej Lis. Og hej til Diana. Vi har lukket vinduet. Det er desværre, fordi bilerne kører så tæt på os. Og vi har lukket alle døre. Går det? Hello to Germany. Danmark says hi. Nå. Vi har jo temaaften i aften, og det skal egentlig køre her fra kl. 19 til 21. Det vil vi ikke helt love, at vi kan holde. Vi plejer jo at have 3 timer til det her. Og lidt afhængig af, hvor mange spørgsmål der kommer, så kan det altså godt være, at vi løber lidt over tid. Vi har fået tilladelse fra Mette, hvis det er. Så vi skal prøve at gøre det så kort og godt og kontant som muligt. I skal endelig bare stille spørgsmål undervejs, så vil jeg prøve at være skarp til at få Leila til at svare på. Nå, det er altid mig. Så det er derfor, at det er mig, der står med telefonen. Det er meget den tekniske del af det her, leger vi. Ja. Nå, men lad os gå i gang, sådan, så vi kan spare lidt tid her. Ja, lad os gøre det. Godt. Vi har aftens agenda her. Vi har et område, der hedder Kom godt i gang. Der har vi lidt om budget, markedsføring og kundepleje. Så har vi vedligeholdelse og balancering. Hvorfor og hvornår skal vi lave en balancering? Og de forskellige typer løft og reparationer, som vi kan komme ud for at skal lave. Så har vi smilekanter. Der er det dybden af smilet, mængden af produkt og udseendet. Hvordan skal den se ud? Nej. Nej, ja. Så det første, vi går i gang med, det er Kom godt i gang. Og der vil vi starte med at sige lidt om budget. Der er sådan set ikke så meget at sige til det andet, at det er selvfølgelig noget, man skal have styr på. Man skal have en eller anden forventning omkring, hvad regner jeg med at få kunder, hvis man er helt nystartet? Hvad er det for nogle behandlinger, jeg skal have? Hvad skal de koste, og hvad skal min timeløn være? Men det er ikke, det kan jo være individuelt, hvor man sidder i landet, hvad husleje man får, hvor lægger man sin butik og sådan noget. Så, men der er i jeres manual, der er der et afsnit
omkring budget, hvor der er lagt et budgetforslag, sådan, så man kan se, hvad skal jeg have med i mit budget. Der skal jeg have husleje, jeg skal have forbrug, el og varme. Forsikringer. Jeg skal også have forsikringer, ja, og produktforbrug. Og så det der skat og moms. Ja. Og så er der selvfølgelig bookinger og telefon, og skal man have dankort, hvad skal man have? Så, men der er altså et afsnit, der endnu ikke kan gå ind og se, hvor meget I skal have i timeløn i forhold til os, når moms og skat er trukket fra, for at I kan opretholde jer en anstændig løn. Og det er jo også her, når vi ligger budgettet, at vi ligesom kan finde ud af, okay, hvad er det for en type forretning, jeg skal have? Og der er jo de her tre muligheder, vi kan kaste os over. Ja, lige netop. Vi har tre måder, som vi kan starte forretningen op på. Og den ene, den er, hvor man sidder hjemme. Den anden er, hvor man lejer sig ind i en allerede eksisterende forretning. Det kunne være for eksempel hende til mig. Tatør. Massør. Reklamebureau. Kosmetolog. Alt andet. Solcenter. Så ja, det kan være mange forskellige. Men ofte så er det et sted, der er inden for branchen, altså inden for skønhed og velvære, eller alternative behandlinger som massage og sådan noget. Så der passer vi i hvert fald rigtig godt ind. Husk lige at tænke over, hvis I arbejder med akryl, at det er støbevæsken lugter, så det skal man selvfølgelig lige, ja, af penge også. Men det skal man selvfølgelig lige være ops på, at den man leger sig ved er klar over. Så det kunne godt være, at I ikke lige var interesseret i at have skarpe lugter derinde. Har vi nogle kommentarer? Altså, vi gerne have kjole med til. Ja, det vil vi alle sammen gerne. Men det kan alle sammen være superhjælp. Kræver man at forme og forme at komme ned i sådan en. Og jeg ligner bare som 12-årig spejderdreng, så not for me. Nå, men ved at have det, og så kan man selvfølgelig få egne lokaler, hvilket er fantastisk, når man får det til at køre. Det synes jeg i hvert fald. Absolut, absolut. Der er fordele, og der er ulemper ved alle tre typer. Og vi render sådan lige over både ting, man skal være ops på, og ting som... Fordele og ulemper, ikke? Fordele og ulemper, ja. Præcis. Godt, jeg har, Tina. De fleste af os starter jo nok hjemmefra. Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg også, ja. Ja. Og fordelene ved at starte hjemmefra er selvfølgelig, at man har lave udgifter. Det vil sige, at huslejen er allerede betalt derhjemme, så det er fantastisk. Begrænset hvor meget ekstra vand og strøm man bruger. Ja, lige netop. Det er faktisk en regel, at man skal have et kundetoilet, hvis man har det hjemmefra. Det er der ikke mange, der har. Så, men lad os sige, at man bare har sit eget toilet, man bruger sit eget toilet, så sørg for at holde det rent og pænt. At der ikke ligger et par snavsede underbukser eller et beskidt håndklæde på gulvet, eller at der ikke klør varme. Ja. Vi har ikke corona, men vi har fornat. Altså generelt rengøring, den er jo sindssygt vigtig, uanset hvilken form for virksomhed vi gerne vil have. Men klart, at vælger man at invitere andre mennesker ind i sit hjem for at udføre beføbende behandling, så er man nødt til at sørge for, at man gør det. Så rens spejlet, så der ikke er tandpastarester og alt muligt ulækkert, der ligger der og hår i håndvasken og så videre. Det er bare ikke lækkert for mig. Jeg har Tinas hår i min håndvask og overalt derhjemme. Så ikke fordi jeg siger, det er ulækkert. Nå, hvad skal vi mere? Jo, sørg for, at entréen, de træder ind i, også er pænt ryddeligt, at der ikke hænger flyverdragter for børnene, eller står støvler og sko kastet rundt over det hele, sådan, så kun man kan komme ind. Se det som en forretningsindgang, og vær pænt og rent der. Så får der ikke bare noget børn og husdyr rundt om benene på jer, når I sidder og laver lege. Det er at have sit arbejde hjemmefra, det at lave sin klinik hjemmefra, det er automatisk tage nogle kunder fra. Jeg vil aldrig nogensinde gå til en hjemmekonsultation. Men det er heldigvis forskelligt, hvordan folk har det med det. Nogle synes, det bliver for familiært at komme hjem i folks private bolig, og derfor vælger de det fra. Og andre synes, det er helt hyggeligt, og vil det hellere det. Ja. Det, der kan være en fordel, når man har det hjemme, det er, at man får indrettet et rum, hvis man har mulighed for det, der kun er til det, sådan så man kan lukke døren, lige netop som Tina sagde, at der ikke kommer børn og husdyr rendende og forstyrrer hele tiden, eller manden vil
ligger og fødder på sofaen, mens man sidder stort set lige ved siden af. Så det kan i hvert fald være for. Så skal I huske at forsikringer, når I er derhjemme også. Man skal have en ansvarsforsikring, så man er sikker på, hvis der sker noget med ens kunder. Lad os sige, at de falder på vej op trappen, eller glider i neglebåndsskubber, eller et eller andet, som gør, at de kommer til skade. Så er det vigtigt, at I har en forsikring. Så forsikringen sparer du altså ikke, selvom at du har det hjemme? Så er der også noget som udsugning. Det er også en rigtig god idé at have derhjemme. Og det er jo fordi, at det er selvfølgelig altid sundest, når man kan få ventileret luften og ikke cirkuleret. Godt. Så skal man, ud over det, skal man være sikker på, at kunden kan finde jer. Så skal man være sikker på, at du overhovedet må. Ja, det var jo for eksempel en rigtig god start. Find ud af, om man bor, om ejerboligforsikring, nej, hvad hedder det? Grundejerforening, det var det ord, vi manglede. At der ikke er nogen restriktioner, der siger, at man ikke må drive liberalt erhverv der. Og det samme, hvis det er i lejligheden, man er, så er det ofte, at man ikke må, hvis det er en boligblok eller noget. Så det skal man altså lige have på det rene først, fordi ellers det er lidt ærgerligt at komme i gang, og så risikere, at man ikke må fortsætte. Ja, det er man bliver løsset, ja. Ja. Men hvis man må, så er det vigtigt. Nu må jeg, nu må jeg. Så er det vigtigt, at man har noget skiltning ude, der viser, her bor jeg, her har jeg min forretning. Så hvis man har mulighed for at lade skilt, så sæt det ud. Det kan købes hos Insight, tror jeg. Det tror jeg også. Ellers så får nogle stickers i vinduerne. Ikke så meget. Sørg for de ting, som er vigtige, når folk kører forbi, at de kan se det. Så et telefonnummer eller en mailadresse og firmanavnet selvfølgelig også i forholdsvis stor. Apropos firmanavn. Ja. Uanset om vi sidder hjemme, eller vi lejer os ind, eller vi lejer et lokal ude i byen, så har jeg jo virkelig et varmt punkt for, at vi skal vælge et firmanavn, der er fornuftigt. Vi skal vælge noget, der kan udtales, og vi skal vælge et navn, som kan huskes. Ja, jeg kigger helt lidt meget. Samtidig så synes jeg, det er vanvittigt vigtigt, at vi har et ordentligt logo, vi har et genkendelseslogo, så kunne blive på bord. Jeg gør det, jeg har det. At vi har et logo, som fungerer, både hvis vi har det på vores vindue i stort, men også hvis vi så får lavet vores visitkort, så det ikke kommer til at ligne små myrer, når vi får det ned i et lille bitte format. Så navn og logo er virkelig vigtigt, at det er at også det er skrevet med en fornuftig skrift, som kan læses. Det kan se sindssygt lækkert ud. Der var ikke nogen, der aner en flyvende fis op og så. Nej. Det er ikke ret heldigt. Nej. Yes. Yes, godt. Udover det, så skal I sørge for at have lys og husnummer. Sådan så hvis det er, nu bor jeg på en adresse, hvor mit husnummer eksempelvis ikke kan ses. Altså, jeg har boet der 5 år, før jeg så, vi havde et husnummer også. Gud, vi har et husnummer, men det er jo fuldstændig blandet ind i vores væg. Så sørg for, at det er tydeligt, og sørg for, at der er lys, så folk kan gå sikkert op ad trappe, eller hvad det må være. Godt. En af, som du sagde det der med, at man nogle gange skal have kunder fra, det må være en af de største ulemper ved at have det hjemmefra, det er, at man afskærer og får du det højst sandsynligt en lavere omsætning, hvis man har en forretning med det. En af de andre ulemper, det er, der er næsten aldrig visevær derhjemme, så man skal selv ud sne. En ting, som jeg faktisk også ulempe, da jeg var hjemme, det var, at jeg havde rigtig, rigtig svært ved at adskille, hvornår jeg var på arbejde og hvornår jeg havde fri. Fordi det var, jeg var jo hjemme. Så det betød ikke så meget lige at tage en kunde ekstra, eller lige at starte en halv time før. Så det synes jeg var en ulempe, men det kan være, at jeg bare har lidt dårlig ryggrad. Nej, men det er tit det, der sker, at man sidder fra tidlig morgen til sen aften, og specielt når man er ny, fordi man så gerne vil have de her kunder ind. Men man er også bare nødt til at huske, at man skal lære sine kunder, at rette dem til med det samme, fordi hvis de først har fået lov at komme kl. 10, så forventer de også, at de kan det. Næste gang. Et år efter, eksempelvis, ikke? Når man har fået travlt, når man er blevet travlt og sådan noget, og hvor man måske ikke gider at sidde og arbejde til kl. 10 hver dag. Så lær jeres kunder, at det er noget helt specielt, hvis de får lov at komme efter butiksåbningstider. Nå, nok om det. Ja, så kan vi lege os ind. Så kan vi nemlig lege os ind, og det kunne vi jo gøre i de her forskellige typer forretninger. Og en af de største fordele ved det, det er selvfølgelig, at vi har
Vi har fået en husleje, men den er stadig ikke så høj, som hvis vi lejede os ind i egne lokaler. Så kan vi dele noget markedsføring, eksempelvis. Vi kan også dele bookingsystemet. Mm. Vi kan være så heldige måske også at dele kunderne. Ja, lige netop. Der er allerede et kundeflow, og lurer mig om ikke, der er nogle af de kunder, der måske kunne blive en lille smule interesseret i, hvad det var, I sad og lavede. Så hvis nu ikke man har kunder i starten, når man har lejet sig ind et sted, jamen så brug jeres mor eller jeres søster og sige, kom lige ind og få lavet mig, og så bare lave det på dem. Ellers sidde med nogle colorpops og lave nogle designs eller noget, når der ingen kunder er, sådan, så man stadigvæk skaber noget interesse. Og eventuelt, hvis det var en frisør, så kunne man jo måske aftale med hende, at mens kunden sidder hårfarve i, så kunne man måske lave en manikyre, og i starten kunne det være et tilbud, man gav at sige, at mens du får lavet hår, så kan du få 10% af på manikyren, jeg laver. Så det kunne være en ting. En af ulemperne ved at lege sig, det er jo, at vi skal blive enige om rigtig mange ting, ikke? Jo. Og hvis det er en eksisterende forretning, så har de jo allerede ligesom besluttet, hvordan skal den her forretning se ud, hvordan er den indrettet, hvad er det for noget musik, vi hører, hvordan fungerer hverdagen her, og der leger man sig lidt ind som gæst. Så hvis jeg har mest lyst til at have hjemme med til, så kan det måske være svært for mig at lege mig ind og starte. Det vil det være, helt sikkert. Du er ikke ret god til hjemme. Men det vil sige, at det er altså begrænset frihed. Ja. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Godt. Husk, at I skal have jeres egen forsikring også, når I er i en anden butik. Så det er ikke sikkert, at hvis jeres kunder falder, at det så er frisørens forsikring, der dækker det kunde, hvis ikke det er hendes kunde. Så husk altid det. Men del udgifter, forbrug. Altså el, vand og varme, husleje og oftest lave også. Toiletpapir, kaffe, ugeblade, net. Ja. Og man kan ikke sådan sige, hvad koster det at leje mig ind et sted, fordi det er igen rigtig afhængigt af, hvor man er henne i verden. Men ofte spænder det fra 2.000 eller sådan noget, og op til 5.000, 7.000 måske, alt afhængigt af lokation. Ja. Så også hvor meget der er i, fordi nogle gange så er du leger dig der. Ja, andre gange så siger de, jamen, så er der en tillægspris på eksempelvis rengøring. At vi deles om rengøring, eller vi deles om at købe kaffe og te og toiletpapir, og hvad der ellers skal bruges. Så har vi nogle spørgsmål, eller er det bare... Alle ser med, så jeg går ud fra, at de enten så er de i chok, eller så er det noget utroligt interessant. Godt. Nogen vil synes, at lege sig ind i en allerede eksisterende forretning, måske også lige et lidt mere professionelt udtryk, end hvis man har det derhjemme. Men jeg ved, at der er mange af jer, som har nogle rigtig flotte hjemmeklinikker, som måske er en tilbygning til huset eller et rum med egen indgang, måske, og sådan noget. Så det behøver ikke at være tilfældet. Den sidste mulighed, det er at få sin egen forretning. Og når man gør det, så får man det hele. Og det må jo være en ulempe, Hvis det er i hvert fald regningerne. Fordi nu er der kun dig til at betale. Husleje, forbrug, vareforbrug, alt. Du skal også dig til vælge. Det er der nemlig. Så nu kan Tina høre heavy metal, og jeg kan få pink på væggene. Eller noget. Ja. Det er lige mig. Men altså, man er sin egen chef, så man tager egen beslutninger. Det betyder også, at man står med hjemme selv, hvis der går noget galt. Eksempelvis som de her tider, nu her coronatider. Vi har jo lige lavet sådan små coronavirus-ting på vores, vores Team Meile heroppe, vores eller andet, ja. Og det vil sige, at hvis ikke man har pengene til at betale, jamen så har vi jo et problem, fordi så er man jo nødt til at lukke sin butik. Og selvom man lukker sin butik så ofte, jamen så er der stadigvæk konkurs, ja. Selvfølgelig ikke. Men ellers så vil der stadigvæk komme regninger fra alle de almindelige ting, man nu betaler til. Så man har 6 måneders opsigelse de fleste steder. Nogle har måske kun 3, men de fleste erhvervslokaler er 6 måneders opsigelsesfrist, man har. Og det er jo ikke kun lokalerne, det er jo også booking, og det er også netforbindelser og netforbindelser, alt, som der bliver med at komme regningen på. Vi anbefaler altid, når I gør forretning, og momsregistrere er, sådan så I kan
så I kan, hvad hedder det, trækkomfort. Ja. Og det er jo på alt. Det er jo på varer, det er på borde og skraldespande og toiletpapir, alt hvad man køber, der er forretningsrelateret, der kan man trække fra. Så bare lige husk, inden man trækker ned fra, skal vi lige betænke det først, ikke? Det er en god idé. Man kan sige, det er de tre måder, man kan starte forretning op på. Ja. Det, der ligesom er gældende for alle tre, det er, at vi skal have en kunde. Ja. Og, og dem skal vi ud og finde et eller andet sted. Mm. Uanset hvor rar man er, så står de desværre ikke bare i en lang række. Ikke for day one. Når man åbner døren. Nej, det er ikke det, der sker. Så man skal være risikovillig, når man åbner forretning. Fordi at du skal have noget is i maven. Der er ikke fuldstændig bookede kalender. Det er noget, man men, gør sig fortjent. Men hvordan gør man det? Hvordan gør man så det? Undskyld. Hvordan får vi de her kunder? Hvordan gør vi os fortjent til at få de her kunder? Hvad har du? Det her markedsføring her. Altså nu startede jeg jo op i 1932. Så det har været tid siden. Ja. Ja, så der hakkede vi det ud i sten og sendte ud til folk. Sejt. Ja. Brevduer? Nej, jeg startede hjemmefra. Jeg har haft alle tre typer forretning. Så, men jeg startede hjemmefra i min spisestue. Og det jeg gjorde, det var, at jeg lavede nogle flyers selv. Jeg lavede 3.000 flyers, og så gik jeg ned gennem Vejle Gågade og ind i alle butikker og spurgte, om jeg måtte lægge dem. Og nogen sagde ja, og nogen sagde nej, og nogen sagde ja, og smed dem ud, når jeg var gået. Men det gjorde jeg med 3.000 flyers, og så gjorde jeg det samme igen 2 uger efter. Så lavede jeg også nogle fine plakater, hvor jeg gik ind i alle banker og spurgte bankdirektøren, om jeg må snakke med ham, og spurgte om, eller sagde til ham, hvis jeg må hænge den her op i hans personalestue, så ville alle hans ansatte få en rabat hos mig. Så brugte jeg visitkort og lavede mine venner og min familie til ambassadører, hvor jeg gav dem 5 visitkort hver, og sagde, når jeg fik 3 igen med deres navn på, jamen så ville de få en rabat på det. Og det samme fik den nye kunde så 5 med hjem, hver gang der kom 3 tilbage med hendes navn. Jamen, så fik hun en rabat på hendes næste behandling, ja. Det så kan man jo gøre alt muligt gadgets, det ved jeg, du har gjort en masse. Vi startede med at lave en husreklame, og det var en mega, mega god idé. Man vælger selv på bussen, man vil have den her reklame, hvilken side, hvis man får eller bag i. Man vælger selv, hvad for en busrute, man har lyst til at have sin reklame på. Det fede ved en busreklame, fordi det er, du har delt den flere virksomheder. Så jeg har jo virksomhed samme lokale som min mand, så vi delte den sammen. Og så lavede man en, der hed reklamerhyen Arne Hund Måns, med et stort billede af vores hund. Fordi vi blev råd til at gøre noget, der var anderledes. Vi skulle gøre et eller andet blikfang. Og så stod der bare 1200, og så skulle jeg så gå ind og følge på den her hjemmeside, hvor mange besøg vi fik. Og inde på den her 1200 side, der tror jeg faktisk eksisterer nu, der var der sådan en både til min, til Thomas' og til Måns' hjemmeside dengang. Det gav ret godt. Men helt klart, ja, gratis. Vi kan godt lide at få gaver. Alle kan lide at få gaver. Så en gang imellem, så laver jeg gaver til mine kunder. Og det kan være vandflasker, det kan være krus, det kan være sådan nogle tavler, som jeg også er her. Med en oplukkerbank på til at åbne en dåse solvand. Det har været små pasteller. Solbriller. Alle mulige mærkelige ting. iPhone for vores beskyttelsesglas. Ja, lige præcis. Et eller andet går mit logo på. Og noget, der helst er så stort, at man ikke bare hjemme i lommen. Det skal gerne ligge på bordet, så folk bliver eksponeret. Jeg prøver sådan lidt at gå efter den der McDonald's-ting. At vi ved alle sammen, hvad den gyldne måge er, hvad enten vi er på vej til at skulle ned og spise eller ej. Så jeg kunne jo godt tænke mig, hvis folk så mit logo, at hvis når jeg er forresten, skal jeg have noget lejligt, så er det der, jeg går ned. Så det er også en måde at gøre det på. Så har jeg jo 10-turskort. Nede hos mig er der 10 gange gratis, uanset hvad man får lavet. Jeg skelner ikke mellem behandlingerne, det vil sige, at man kan få lavet 9 sjælderikbehandlinger, og den 10. gang, så kan man få lavet fuld extension set med glimmer og glitter og alt muligt, og det koster ingenting. Og sådan kort bliver aldrig for gammelt. Man skal så bare altid have det med, når man kommer til en behandling. Så på den måde holder jeg mine kunder hos mig, og så synes jeg, det er hyggeligt at selv at kunne gøre sig fortjent til at få deres 10%. Så også det er forskellige måder. Man kan også bruge en lokalavis, eller man kan tage på messer, ja. Man kan lave events, man kunderaften. Kan lave kundeaften. Ja. Det kræver selvfølgelig, at man har nogle kunder for at lave en kundeaften, men man kunne måske trække nogle potentielle kunder til ved at lave et eller andet spændende oplæg.
Men i dag må man jo sige, at der er man noget mere heldig end tilbage. Da Tina og jeg, vi startede, hvor det var mest busser og sådan noget. I dag har vi de sociale medier. Jeg har hørt det der, den der app, man kan hente til sin telefon. Ja, Instagram. Jeg har hørt det, det er noget værre noget. Ja, det er jo sindssygt unge at have. Jeg tror, det er det, jeg bruger. Ja, det er i hvert fald. Men der kan vi jo... Fælde med, det virker med visitkort, den lille. Der kan vi selvfølgelig reklamere, og det er nemt, og det er billigt. Det er oftest gratis, medmindre man promoverer sin opslag. Man rammer enormt langt ud. Så det er selvfølgelig det mest brugte medie i dag. Man skal så også være klar over, når man laver noget på de sociale medier, at så er det ikke alle, der kan lide en. Så man skal ikke være sart, fordi de unge, eller hvad skal man sige, dem, der er på de sociale medier, er enormt hårde ved hinanden. Så en god tommelfingerregel er altid, lad være med at sige noget, hvis ikke du har noget godt at sige. Så lad være med at sige noget. Og det gælder altså ikke kun på de sociale medier, vil sige. Det er generelt, og den tager vi kun dig. Præcis. Godt. Så tror jeg, vi er igennem markedsføring. Så tager vi kundepleje. Og kundepleje er rigtig mange ting. Det allerførste, som kunden ser, det er dig. Så det er en rigtig god idé at være pæn og præsentabel og smile. Det er altid rart med at smile, det smitter. Så når jeg siger til smile, så er det selvfølgelig, skal være oprigtigt, men det skal også være sådan, at man kan smile på selv en dårlig dag. Fordi der er ikke rigtig noget, der hedder at have en dårlig dag i sin butik. For hvis man har det, så smitter det af, og det kan være meget akavet for kunden at sidde med en, der har kærestesår, som sidder og græder, eller en, der bare er møgsur. Altså, det er der ikke noget, der hedder. Så lav altid et godt stykke arbejde, uanset hvad humør du er i, og så må man tage sig sammen. Og ellers så må man aflyse, hvis ikke man kan det. Du kan tro, at den bliver gennem lige. Så handler det om at have noget gensidig respekt, både over for kunderne, men også over for kollegaer. Og det er det, jeg lige sagde med, hvis ikke man har noget godt at sige, så lad være med at sige noget. Man kan meget hurtigt blive smittet af en kunde, som kommer ind og siger, ej, prøv at se her. Sikke noget lort, lige en anden gamle negletekniker lavede, ikke? Altså, det er simpelthen ikke værd at tage penge for. Og så kan det være rigtig, rigtig nemt at falde i på denne her. Og det, der bare er så vigtigt, det er at kigge på lejerne, kigge på kunden og sige, så må vi håbe, jeg kan gøre det bedre. Og så luk den. Lad være med at gå med på den. Man har ikke lyst til, at der bliver talt sådan om en selv ude i byen. Så jo mindre man går med på det her, jo mindre spændende bliver man selv at tale om. Så altid sørg for at glide af på det. Vi kender kun vores kunder til tænderne langt hen ad vejen. Selvfølgelig er der nogen, der går hen og bliver venindebaseret, men det tager som regel år. Ja. Så pas på jer selv. Ja, og have respekten for jeres kollegaer. Helt sikkert. Så er tavshedspligt enormt vigtigt også. Det er ikke fordi vi har tavshedspligt, men det burde vi have. Fordi når man sidder med folk i hænderne og arbejder, så den her intim kontakt, der er her, gør, at folk tit åbner op og læser af. Og det kan være alt fra Kirstens dildoparty til vandtemoride og huskeskaber og alt muligt andet. Alt stoffer og whatever, alt, eller man bare har det skidt, eller man skal operere sådan en milliard gange, eller et eller andet. Og så dur det ikke, at Tina lige har været inde med mig og fortalt, at hendes mand... Virkelig fodboldstørrelse, ikke? Og det er bare, og den bløder, og jeg ved ikke. Og det er bare træls, og jeg tror det bare, at jeg får min næste kunde at sige, hende der, hun var han også, hendes mand. Hold nu kæft. Altså, ikke fordi jeg siger, at du har en hemmelighed, Thomas, hvis du ser mig. Nej, så sørg for at holde de informationer. Man kan godt relatere til en historie, man har hørt fra en kunde, men sæt aldrig navn på kunden. Fortæl, hvor hun er fra, hvor hun bor, eller sådan noget. Det er der ingen anden grund til overhovedet. Lige en anden ting, det er, at når I holder på kunden, så holder kunden også på jer. Ja. Så det går begge veje, så pas også lige på jer selv i det. Lad være at fortælle mere om jer selv, lad være at give mere om jer selv, end jeg har lyst til at høre ud i byen. Yes.
så er kundepleje i høj grad også rådgivning og vejledning. Og det er jo her, hvor kurserne er rigtig vigtige, fordi på kurserne, der får I en masse teori. Og det gør I både om det, I laver behandlinger, men også omkring produktkendskab. Og hvis ikke I kan rådgive en kunde om, hvad hun skal bruge af produkter, for at negle sidder bedre, eller for at det bliver billigere på den lange bane, eller at hun, hun beholder en sund negl, eller når frem til at få en sund negl, jamen så er I ikke mere end naboen, der ingenting ved heller ikke. Så hvor tit har man ikke hørt et eller andet med, når nogle negle ikke holder, så har en negletekniker eksempelvis sagt, det er fordi, du ikke kan tåle at have negle eller sådan noget. Og det er jo højst sandsynligt, fordi hun ikke ved bedre selv, at hun måske ikke har haft noget teori bag sig. Så og inden for CMD, der er vi meget overlegne på teorien, synes jeg. Altså, vi går meget bredt og fortæller jer mange ting, og I kan læse jer til rigtig meget i manualerne, og det er bare vigtigt. Derfor er det så vigtigt, at vores teori og vores praktik hele tiden hænger sammen. Og i den største grund til, at man har været på basisholdet, at man ikke bare går hjem og læser manualen og går op til en skriftlig eksamen 3 uger efter, fordi nu har man lige det helt friske erindring. Det er simpelthen nødt til at hænge sammen. Vi er nødt til hele tiden at vide, hvad det er, vi laver, og hvorfor vi laver det. Først skal vi ikke rådgive vores kunder. Lige med, hvorfor er det, at jeres kunde skal bruge soleolie i forhold til de 10 andre negleolier, hun har gennemskabet fra de 10 tidligere negleteknikere? Jamen, det skal hun, fordi... Og hvis I ikke selv forstår det, hvis I ikke selv forstår vigtigheden af et produkt, hvis I ikke selv ved, hvad det er, det her produkt gør, så kan I heller ikke sælge det. Og det handler ikke bare om at sælge produktet for at få de penge i kassen, det handler om at kunne give hende mulighed for at klare den investering, hun lige har lavet hos jer. Så det er også kundepleje, det er også det at kunne rådgive hele vejen igennem. I den proces, når man rådgiver og fortæller, hvad kunden skal bruge, så skal man selvfølgelig lige huske, at man aldrig må oversælge til en kunde. Lad være med selv mere, end hun har behov for, fordi så mister hun tilliden til jer. Hvis hun får et produkt, hvis ikke hun har noget i en sneglebånd, eksempelvis hvis en sneglebånd er fine, og I sælger en sneglebåndsgreb, så får hun jo god grund til ingen resultat. Og hvis ikke hun får et resultat, så har hun ingen grund til at tro på jer, når I siger næste gang, hun skal købe et produkt. Så selv kun det, hun har brug for, men gør altid opmærksom på det. Og gør opmærksom på, at det fås i flere størrelser, og at pris, det dyre produkt, er der højst sandsynligt, og det er der i alle CMD's produkter, mere i forhold til prisen på det billige produkt. Okay? Og det gælder faktisk ikke kun med at oversætte med produkter. Det samme gælder med behandlingen. Hvis I har en kunde, der har booket sig ind til et helt nyt sæt forlængelse, og hun kommer ind, og hun faktisk har rigtig fine negle, så er der ikke nogen grund til at klippe hendes fine negle ned og lave et sæt forlængelse på hende. Hun kan måske gå derfra med en shellac-behandling. Det er selvfølgelig færre penge i jeres kasse, eller en forstærkning, hvis hun har brug for det. Men hvis ikke hun har brug for det, og kunne blive mindst lige så glad for en shellac-behandling, hvis ikke gladere, fordi hun kunne tukke på hold til en egen negle, så er det langt mere værd for jer, selvom at det er færre penge i kassen. Men I får en gladere kunde. I får en kunde, der går ud og fortæller godt om jer og jeres virksomhed. Og hun vil højst sandsynligt komme igen, og hun vil højst sandsynligt også sende nogle veninder ned til jer. Ja. Så på den måde aldrig nogensinde oversæt hverken af produkt eller behandling. Nej, lige netop. Og i forhold til produkterne og teorien generelt, når vi laver negle, at vi hele tiden kan fortælle, hvad det er, vi laver og sådan noget, der har vi sådan en fin, det er en engelsk frase, som vi også har stående heroppe, det kan I ikke se lige nu. Men perfect knowledge is power. Og det er simpelthen den her magt eller viden. Ja, viden er magt. Ja, lige præcis. Ja, lige netop. Så når vi så har vores forretning, og vi er kommet godt i gang, og vi har lavet negle i noget tid, så er det vigtigt, at vi holder os up to date hele tiden. Hvad sker der på markedet? Og at vi videreuddanner for ikke at bare sidde fast og bare sige, at det jeg laver, det er godt nok. Stræk hele tiden efter at blive bedre og bedre. Og det er helt klart også godt. Og man bliver aldrig færdig med at lære. Altså, jeg har lavet negle i 22 år, og du har lavet negle i også en milliard år. Og der er hele tiden noget der. Altså, vi er hele tiden dygtiggøre sig. Man kan blive overrasket også fra år til år, nu når vi har vores mobiltelefoner, hvor vi tager billeder og sådan noget, at man kan se forskel fra året før og til nu på ens kvalitet og hvad man har lavet. Og det kan godt overraske mig.
At jeg stadig kan det. Over, fordi jeg synes jo ikke, at jeg laver noget anderledes, end jeg gjorde. Men, men ved at man hele tiden videreuddanner sig, og hele tiden holder sig op til det, så, ja, så giver det altså noget. Og kurser, dem har vi jo nok af inden for en Cyclosmatics Group, så det er bare at hoppe på. Og mange af kurserne, når man har taget sig basis og taget sjældent eksempelvis pindekyre og sådan noget, så er der nogle kurser, eksempelvis troubleshooting, skabelonekurser, alle masterkurserne. Hvis man tager et masterkursus, så kan man blive grandmaster, men det kræver, at man har masterkurserne inden for både gelé og akryl. Men du kan godt blive gelé-master eller akryl-master. Men for at blive grandmaster, som er niveauet under instruktør, så er det begge dele, man skal have. Ja. Ja. Og det er også bare fedt at komme ind og mødes med nogle kollegaer, når man har siddet hjemme, fordi det er jo en af de ting, der er, hvis man har egen forretning og ingen ansatte, uanset om det er hjemme eller noget. Bestemt. Jamen, det kan godt være meget ensomt at sidde alene, og man ikke har en daglig det tror jeg, vi alle sammen ved i øjeblikket i de her coronatider, ikke? Altså, der bliver vi da nok indfyldet om, hvor ensomt det egentlig hurtigt bliver, og vi er jo lidt grønne på alt det her med liveundervisning og alt det her, og jeg vil sige, det er jo en fantastisk mulighed, der er i de her tider, men det gør mig også opmærksom på, hvor meget jeg savner, at I er heroppe. I stedet for at I sidder hjemme med jeres kaffe og jeres rødvin, så jeg holder på, at næste gang så tager I rødvinen med. Og så så gør vi sammen, og vi laver en hemmelig gruppe og snakker om det, ikke? Så bliver der ikke meget opmærksomhed. Nå, jeg skal lige hurtigt vende tilbage til markedsføring. Bare lige et hurtigt skridt tilbage, og det er bare lige for at sige, at vi er jo død forkælet. Ja. Fordi vi kan jo gå ind på Insight Cosmetics Groups hjemmeside eller appen, og der kan vi hente en masse billedmateriale, som vi kan bruge i vores markedsføring. På vores sociale medier. Lige netop, ja. Man skal altid huske at have logo på, fordi det er copyrighted billeder. Men der er vi bare forkælet, så det er bare... Plus der også er ufattelig meget materiale, vi kan få ind til en sejl. Ja, flyers og plakater og alt muligt andet, som vi kan bestille igennem Insight Cosmetics Group. Yes. Og de skifter altså ret ofte ud, så hvis plakaterne begynder at blive lidt velkendt i butikken, så prøv lige at ringe og høre, hvad de har liggende. Yes. Godt, det var, hvad vi havde at sige om kom godt i gang. Og er der nogle spørgsmål til det? Så vil vi gerne vide det. Alle ser med, enkelte putter børn. Ja. Ingen spørgsmål til at komme godt i gang. Ikke. I er bare alle sammen godt i gang. Så er næste, vi går næste... kommer noget? Nej, det er bare Karoline, der skal med. Det næste tema, vi går i gang med, det er så vedligeholdelse og balancering af neglene. Hvorfor gør vi det? Hvornår gør vi det? Og lidt om de forskellige typer løft, vi kan have på neglen, og hvordan vi klarer reparationer og sådan noget. Og det er jo sådan, at balanceringen af de behandlinger, vi lever i. Så vi lever jo ikke det første sæt neglefolk kommer ind. Det skulle de jo gerne få opfyldt fremover. Så når vi laver en balancering, vi kalder det for opfyldninger, så, eller efterbehandlinger kan man også kalde det, jamen så er det det, vi lever af, fordi kunden skulle meget gerne komme igen hele tiden. Og det gør hun kun, hvis det er, at I laver et ordentligt stykke arbejde. Og I kan kun lave et ordentligt stykke arbejde, hvis I også har teorien med. Så, men, vi har to typer, jeg tager lige noget at skrive med. Vi har to typer behandlinger i vores manual. Den ene er en kontrol. Den er cirka 2-3 uger efter vi har lavet et nyt sæt negle. Efter nye negle. Håber jeg ikke set. Ja. Så har vi en balancering. Og den er cirka 3-4 uger efter. Og det er efter et nyt sæt negle. Så det er de to typer, som I kan læse om i manualen. Og man kan sige, at den her er den lille behandling. Den her
store. Så kontrolbehandlingen, der arbejder vi kun på det område, der er groet ud, som jo ikke er særlig stort, hvis det er 2 uger efter, lidt større, hvis det er 3 uger efter. Så der fylder vi mere eller mindre kun op i zone 3. Vi gør ikke en masse med form og længde og sådan noget, fordi neglen er ikke, i hvert fald efter 2 uger, helt i ubalance endnu, kan man sige. Ikke efter manualen. Nej. Og en balancering, det er så, hvor vi rykker alle zoner tilbage på plads i neglen. Det vil sige, at den er vokset et godt stykke ud, så vores styrkepunkt ligger ikke længere midt i neglen. Ej, det går helt galt der. Hvor sidder det? Den er der. Tak skal vi have om dagen. Så vi har en negl. På kontrollen, der ligger produktet her. På balanceringen vil Apex ikke længere ligge her, den vil ligge lidt længere ude, det vil sige, at neglen bliver for tung. Og derfor er vi nødt til, plus produktet starter her nu. Så vi er simpelthen nødt til at rykke alle 3 zoner tilbage. Vi arbejder jo zone 1, 2 og 3 på negl. Så zone 1 er ude for spidsen, zone 2 er midten af neglen, og zone 3 er inde ved neglebåndet. Og der er det vigtigt at få dem skubbet tilbage, så neglen igen er stærk og i balance. Hvis der er noget, der er i ubalance, så har man risiko for knæk og løft. Så plus neglen, den også vokser sig for lang. Godt. Der er noget med nogle priser på de her ting. Vi skal nok fortælle helt nøjagtigt, hvordan man laver de her typer behandlinger. Men hvis vi siger, at I har en startpris på et fuldt sæt negle på 600, det er bare en fiktiv pris, det her. Så vil kontrolbehandlingen, så vil den cirka ligge på det halve, måske lidt mere, 3-350. Hvor balanceringen så ligger på måske 500 til, nogen gør det samme som startprisen, men det kan man sige, mellem 500 og 600 kroner. Så ud fra prisen skal I jo også i regne den tid, I bruger. Og her, den her mindre behandling, vi skal ikke bruge så meget produkt, vi skal ikke bruge så meget tid på at file. Hvor her filer vi væsentligt mere af det gamle produkt af, plus vi bruger nyt produkt, og tiden er længere. Så derfor skal prisen selvfølgelig afspejle det. I skal stadig kunne have en timeløn, som kan gøre, at I kan leve af det. Der er jeg bare nødt til lige at sige, Lala, at der er den perfekte verden, og så er der den virkelige verden. Og meget jeg rigtig gerne ville leve i en perfekt verden, så lever jeg altså i en virkelig verden. Og jeg ved ikke, om mine kunder de spiser noget, som kunder i manualen ikke gør. Men jeg kan simpelthen ikke nøjes med kontrol. Nej, jeg har heller aldrig selv lavet kontrolbehandling. Jeg ved, der er nogen steder, der gør det, men så er balanceringen også ofte meget højere i pris. Ja. Hvis man kigger på de her uger her fra et nyt sæt negle, så man går 3 uger, det er der, hvor jeg synes, nu begynder neglen at gå i ubalance. Nu har jeg vokser cirka, en almindelig kunde vokser cirka 1 millimeter i ugen, det vil sige, min apex, mit styrkepunkt i neglen, ligger altså 3 millimeter længere ud mod spidsen. Så når man får et stød og et slag, jamen, så er der større risiko for, at den knækker nu, fordi der er tyndere produkt, der har lagt sig ud på midten. Og du har din udbrugning her, så til din balance i jorden, altså nej, det er top tung, ja. Hvis man så sagde, at jeg laver den her, og den her 3-4 uger efter, så går der altså mellem 5 og 7 uger, før man får en balancering af nej. Det er meget, meget lang tid. Der vil den altså ligge 5-7 mm længere ude, end hvor den startede. Mine kunder vil skade deres nej. Ja, det vil mine også. Også fordi, at de vil ikke selv tage længde på neglene. Jeg anbefaler dem ikke at røre deres negle, indtil de kommer ind til mig. Medmindre at de bliver for lange for dem, og at de af en eller anden grund ikke kan styre dem. Så vil jeg hellere have, at de filer lidt på dem og bryder for sig længe, inden at de skader neglene. Ja. Så, men der er de to typer, der kan I læse om i manualen. Men personligt laver Tina og jeg kun balancering i vores butikker, så har vi så delt op stadigvæk i to forskellige. Så vi balancerer enten en ensfarvet negl, altså en naturnegl, kalder vi den, eller en naturopfyldning. Og så balancerer vi også, hvis man laver en fransk negl. Jeg ved godt, at franske negl er lidt... Fransk opfyldning, ikke? Ja, fransk opfyldning.
ved godt, franske negle er ytlige i øjeblikket, men det kommer tilbage igen. Det er jeg sikker på. Som sådan er behandlingen egentlig fuldstændig ens, men tiden er forskellig, fordi vi rykker alle tre zoner i begge, både naturopfyldning og fransk opfyldning, men vi filer væsentligt mere produkt ned, hvis det er den franske. Fordi hvis man har en fransk kant, så rykker den på et tidspunkt ud over egen frie kant. Selvfølgelig kun, hvis man ikke har heldækkene på, så vil man ikke kunne se det. Men fra den hvide måske sad heroppe, så vil den nu være rykket herud. Og når den er rykket derud, og vi skal have den tilbage heroppe, så er jeg nødt til at file hele det her område helt ned. Stort set helt ned til neglen. Plus du er nødt til at tage noget af det pink. Ja, jeg er nødt til at tage det pink i hjørnerne. Der, hvor jeg gerne vil placere mit smil igen. For hvis ikke I fjerner det pink produkter, jamen så ligger I hvid oven på pink. Og det gør jeg også næste gang, og næste gang, og næste gang. Og til sidst så har vi sådan en gammeldags 4 kilo snegl, folk går slæber hen ad jorden, ikke? Så det er det, vi gør. Vi filer altså væsentligt mere ned. Og så har vi også filet ned i zone 2, fordi vi er helt deroppe og nærmest fjerner noget af det pink. Så der skal vi så også bygge lidt på igen. Så vi bruger både mere tid på file, men vi bruger også mere produkt. Også fordi udgroningsområdet her ville være lidt større, ikke? Det er ikke på den franske, som på en natur. Nej, så det er jo sådan set ligegyldigt. Men man kan sige, at den franske dyre handler selvfølgelig om, at vi skal file mere, men også, at vi skal have to farver. Og det er jo lidt det samme, som når vi laver nail art på vores hele farvede negle, ikke? Ja. At jo flere forskellige farveklipper, vi skal tage op, jo dyrere bliver det. Yes. Så. Hvordan laver vi så balancering, Anna? Grunden til, at vi gør det, det er at få en stærk og sund negl igen, eller holde neglen sund hele tiden. Og det her, det gælder uanset, om man har tipper på neglene, eller skabeloner, eller om man har bare en forstærkning af egen negl. Har vi et spørgsmål? Det er Karoline, der skriver, at ingen kunder spiser som den i manualen. No. De hverken spiser det efter, hører til, at man har gode råd. Det vil sige, at de kommer, når neglene nærmest er vokset så langt ud, at det hedder ny negl. Men bare fordi der stadig er 1 mm kunstnært på, så er det en opfyldning i deres verden. Ikke i min selvfølgelig. Tak for et skønt video. Det er du fuldstændig ret i, skønt. Det er faktisk en anden ting, som jeg tænkte, vi måske lige skulle få med ind her. En rigtig god ting, det er, at hvis man nu siger, at man opfylder hver tredje uge. Hvis kunden så siger, at jeg vil gerne strække den til hver femte uge. Så kan man jo lægge et tillæg til sin opfyldningspris, og så sige, at for hver uge, du går ud over, hvis jeg siger 3 uger, så koster det 50 kroner ekstra. Fordi, som Karoline skriver, at vi skal file mere, vi skal bruge mere produkt, og risikoen for, at kunden får en skade, er også større, det giver mere arbejde til os. Så det var et rigtig fint input, den der. Ja. Og det er sådan, at de fleste vokser en millimeter i ugen, så 3 uger, siger man, det er sådan en rigtig godt tidspunkt. Det er ikke fordi, nej, der er det. Men den begynder at gå i ubalance, så efter 3 uger er der risiko for knæk. Men det er jo ikke alle, der vokser lige så hurtigt på 3 uger, så derfor kunne man måske sige, at prisen hedder 3-4 uger, der har man den samme pris. Hvis man går over der af en eller anden grund, corona, eller måske coronavirus, der vil jeg give dem skyld. Men hvis det nu af en eller anden grund ikke har fået booket en tid, eller faktisk ikke er tid i kalenderen før 5 uger efter, eller at de er blevet syge og er nødt til at aflyse deres tid eller et eller andet, så sig til dem, jamen, så er der eksempelvis 50 kroner plus, når du når over den fjerde uge. Så godt input. Nå, vi er enige om, at vi gør simpelthen det her for at få neglene til at være sunde. Jeg kan godt lide, at du sagde, at det ikke er fordi neglene er grimme efter de 3 uger. Det synes jeg er jo en rigtig, rigtig vigtig ting. Når man beslutter sig for at få lavet negle, så er det jo ikke fordi, man har lyst til at rave med negle, der bare er mega lækre, og så er de bare herrgrimme. Og så er de mega lækre, og så er de herrgrimme. Vi skulle helst gerne komme ind i et flow med kunden, hvor de hele tiden er glade for deres negle, hvor de siger, okay, nu trænger de, men de er stadig glade for dem. Det er der, vi skal have lavet opfyldning, ikke? Ja, lige netop. Og det er bare vigtigt at opdrage jeres kunder og fortælle dem, at det her med at strække dem nu, hvis de rent faktisk ikke har godt af deres negle, få dem vendt af med det, fordi de strækker dem ofte på grund af prisen, og siger, det er sådan lidt for dyrt for mig, det der. Men ofte er det en falsk tryghed, eller hvad skal man sige, det er dyrere for dem i længden, fordi
når de kommer tilbage, så vil der være nogle reparationer, måske noget mere løft, der vil være knæk måske eller noget. Så hvis man får de ting, så skal man selvfølgelig tage ekstra for det. Mine kunder, hvis de er en eller anden grund hopper over en tid, det kan godt være, at deres fremtidige booking siger en opfyldning. Men jeg gør dem opmærksom på, når det kommer, at det her det er altså ikke længere en opfyldning. Nu er det en forstærkning af egen nej, fordi jeg skal bruge måske 50% mere produkt, end jeg gjorde ved en opfyldning. Så, nå, men det, som man gør, det er, at man... Hvordan skal jeg tegne det? Skal jeg tegne det, den her op først? Starte med kuglebyen. Det er ja, som er jeg rask i. Hør du det? En vandfri håndsanitering, der efterlader hun ved ikke klisterne, der reducerer på bakterier, virus og streptokokker. Når de nu kommer ind efter at have gået lidt tid med deres negle, så er de måske ikke lige så pæne formen. De er måske også lige lidt lange. Så det er en rigtig god idé, at vi lige får reduceret længden på dem, og at vi får sat formen. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi lige kigger og diagnostiserer alle neglene på kunden. Fordi der er næsten altid en lille smule, der er galt med nogle af dem. Om det er et stød eller slag, de har fået, eller om de har haft dem lidt for langt i forhold til, hvad de kan klare og sådan noget. Så der kan være mange ting. Men vi filer altså lidt ned og får sat form front og facon. Så kigger vi på selve neglen. Produktet, det ligger jo her. Nu. Og det nye udgroningsområde, det vil vi selvfølgelig gerne have dækket af mit produkt. Så vi filer rundt i kanterne, hvis der er noget. Kigger, er der noget løft eller noget? Det vil ofte syne en lille smule mere hvidt, end den almindelige pæne farve, vi har. Så lad os sige, at vi har et lille løft heroppe. Så skal vi have filet det væk, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi får filet hele løftet væk, inden vi genstøber neglen. Hvis der er en lille smule støv der, hvis der kan ligge støv, så er der et løft, eller hvis der er en hvid lille smule, så er der et løft, så det skal helt væk. Og nogle gange, eller ofte ser vi kursister, der prøver at fjerne løft, fordi de ligger en fil, jeg tager en fil, det gør jeg ikke. De ofte ligger fint ned i løftet for at fjerne det. Hvis man gør det, så vil løftet højst sandsynligt trække længere og længere ind på neglen. Det vil også ske, hvis man trykker for hårdt, når man filer. Så kan man også skabe et løft, som egentlig ikke var der. Så for at fjerne et løft, så er man nødt til at file bag ved løftet. Og det kan godt være lidt svært at komme ned til sådan et i en mærkelig vinkel. Så derfor så vil vi reducere produktet omkring, altså så går fladet produktet ud, sådan, så vi kan komme ned til løftet der. Sådan et løft her kommer ofte, hvis det er, at man ikke har lavet en ordentlig prep. Det kommer også, hvis produktet har været for tykt rundt i kanten, og man simpelthen ikke får filet det tyndt nok. Det skal næst gå fra midten af neglen ud i ingenting alle steder, hele vejen rundt om neglen. Så også med for groven fil, ikke? Det kan være for groven fil, det kan have været for lange negle, og man har fået et slag, som simpelthen har gjort, at den har flexet lidt. Så, ja. Vi kunne også risikere, at der var det, der hedder lommeløft. Et lommeløft er et løft, der ikke er åbent ud til siderne. Når man får et lommeløft, så ligger det oftest lige her i zone 2, eller lige i stresspunktet af egen negle. Og det gør det, fordi at de kommer ofte af frontale slag. Og hvis man har... Det kan sådan set godt være en fugtet negl, men der har fået et ordentligt slag på spidsen, så kan den løfte, fordi egen negl og produkt flexer fra hinanden. Men tit kommer det, fordi folk ikke er gode nok til at bruge deres olie, eller fordi de er for lange negle. Yes. Så har vi løft hernede på spidsen. Separation. Separation af egen negl kommer oftest på grund af tørhed også, at egen negl simpelthen er for tør og skiller fra. Sådan, så vi har sådan en lille næb der, så kommer der alt muligt guf ind, og så løber det længere og længere op på neglen. Janne, hun skriver, at hun demonstrerede, hvordan man filer et lift væk på en video i går. Det var genialt, jeg gjorde nemlig præcis det, man ikke skal. Var det fedt at høre, Janne, og fedt at høre, at du lige fangede
hvordan det så er, at vi ikke skal. Og jeg tror, at vi alle sammen, vi har haft et lift inden, og så bare så, åh, det skal væk, og så tager vi den der fil, og så bare lyst til at kaste den direkte ud på liftet, og så ender det med, at vi har taget produktet fuldstændig af den vej. Så fedt at høre, at, at du fik noget af det, og så lad os da henvise til, til den video. Ja. Så gå ind og kig den, fordi det der, det er noget smartere, end bare lige at se på en tavle. Yes. Yes. Her er vi selvfølgelig nødt til at file helt ned for at komme ned til selve lommeløftet, men hele kanten rundt vil jo stadigvæk være et løft, når vi har fjernet midten af lommeløftet. Så derfor er det vigtigt, at vi filer rundt om. Og det samme heroppe, at vi filer bag ved løftet. Og nogle gange, så selvom vi filer bag ved løftet, og vi har reduceret produktet, så rammer det alligevel det her løft. Det bliver ved med at løbe indad, og man tænker bare, så stop dig. Og når det gør det, jamen, så kan man næsten med 100% sikkerhed sige, at kunden bruger ikke nok olie. Der er simpelthen ikke nok fleksibilitet i produktet. Det springer bare. Ja. Det er simpelthen for tørt. Så enten det, eller også kan det være, hvis man arbejder i akryl, og man simpelthen ikke presser produktet nok ned, så det har fået kontakt til neglen og lavet den rigtige binding. Kan det også være chili, at du ikke har fået den? Det første lag, at du ikke har kontakt til neglen. Ja, og også når vi gør det, når vi filer her, hvis vi filer for hårdt, og hvornår filer vi for hårdt, det gør vi, når vi bruger en fil, der ikke har nok grit, så skal vi presse mere for at få fjernet løftet. Hvis I oplever, at det løber, og neglen ellers ser sund og rask ud, jamen så tag en ny fil, og så lad filen gøre arbejdet. Eller kig på jeres filelag. Tidt tager det også den der med tommelfingeren halvt ned på filen, så I presser unødigt hårdt. Eller det her filegreb, hvor I presser sådan der er. Hvis I nu lægger fingeren under, så tommelfingeren ikke løbe. Nej, lige netop. Så her på spidsen her, det tager vi gerne, inden vi tager for meget længde. Fordi ellers så risikerer vi, når vi fjerner situationen her, at vi bliver kortere og kortere og kortere, og måske bliver vi for korte. Så mens vi stadigvæk har lidt længde på, så reducerer vi spidsen for at få det her væk. Og I kan altid se, om der er separation ud på spidsen, for den har altid en farve så. Af skidt og snavs, os, bios, whatever. Foundation og hver. Ja, foundation, whatever. Det kan også komme, hvis folk har en meget skæv groretning på en negl. Og det behøver igen heller ikke være, at den er, at den ikke har olie nok, men, men det kan være god retning på neglen. Og så er, så er der ikke noget at gøre ved det, så er det bare det, så ved man, at den her kunde har en skør pegefinger, den gør altid det her, så er det enten så holder ens negl kortere, sådan, så den ikke når at tviste så meget på vej ud eller noget. Er vi ikke færdige med løftene? Der kan også være et knæk. Et knæk ind i siden på en negl, det giver også et løft. Det er oftest for eksempel her, der lige sidder sådan en lille knæk ind. Og der er altid løft på hver side af sådan et knæk. Så det er ikke nok bare at sige, bare et nyt produkt over, så kan man ikke se det mere. Det dur ikke. I er nødt til igen at file. Vi tager lige en sort. File ned til løftet, og det gør vi rundt om. Godt. Det kan I bare alle sammen til ugen. Nå, hvad er det så, vi skal? Så skal vi... Hvorfor får vi løft? Yes, præcis. Det er der rigtig, rigtig mange grunde til. Det har vi lige sagt lidt af også her, men en af de største syndere på løft, det er for lidt brug af olie, for lange negle. Dårlig præg. Dårlig præg, ja. Fordi når vi har filet neglen til her, og får fjernet alle løft, så prepper vi bagefter. Og hvis ikke vi prepper, jamen vi ved ud fra, hvad CNV skriver i hvert fald, at 75% af det løft, som vi ser på negle, det skyldes simpelthen for dårlig prep. Frederikke, hun spørger, har I et tip til støtte på, når man filer løft på sig selv ved opfyldning? Støttepunkt. Jeg er ikke helt sikker på, hvad du mener med støttepunkt, men jeg tænker helt klart, når du filer et løft på dig selv, så er det fordi, du filer for hårdt. Er måde, du skal holde på dig selv, tænker du, Frederikke, er måde, du skal holde dine fingre? Jeg sidder sådan her, og når jeg er herude på en ringefinger, hvis ikke jeg kan lægge den ned, så, så, hvordan er
det jeg gør, så låser jeg den fast på min lille finger, eller den anden vej rundt, hvis jeg kan det. Nej, det kan jeg ikke med den, men det vil jeg kunne gøre med langemanden. Sådan så jeg har langemanden på den ene side og tommelfingeren på den anden. Så hvis det er den måde, du mener. Altså min lege er så lang, så jeg lægger den gerne på en 104 grams krybøtte. Ja. Og så lægger jeg gerne mit finger der, og så lægger jeg simpelthen og tager den ene side og den anden side. Og ja, præcis. Det var med lange negle for eksempel. Tidt så får vi enten løft eller knæk på grund for lange negle. Og det er jo en rigtig god idé at lære jeres kunder fra start, at det er kun max. En tredjedel vægt. Lige netop. Hvis I holder inden for en tredjedel, så går det galt. Så skal man være okay. Hvad så, når mine kunder gerne vil have lange negle? Hvad skal jeg så gøre? Ja, og det vil de jo gerne, meget gerne, fordi alle de flotte billeder, der bliver lagt op på de sociale medier, er jo min længde, Tinas længde. Og det er bare ikke særlig hensigtsmæssigt for en kunde at have, fordi de har også en hverdag, hvor de skal få det til at fungere. Og det er ikke ret mange, der kan finde ud af at have så mange negle. Jeg ved godt, det ser rigtig pænt ud, men det ser kun pænt ud, hvis de er der alle 10, ikke? Ja, lige netop. Og hvis man vender sine kunder til at sige, jamen altså, hold dem inden for anbefalet makslængde. Og det kan man ikke sige, at det er så og så mange millimeter, for det er afhængigt af den hånd, der kommer ind med de negle, der nu er på. Længden af neglepladen afgør, hvor lange de må være. Så længden af neglepladen, der tager vi halvdelen af det pænt stykke, og det er det, den må forlænges med. Så hvis man har en negleplade, der er den her længde, jamen så må man dele pænt over i to. Og den ene halvdel her må man forlænge med, så det her ud til. Det er en absolut anbefalet makslængde. Hvis man går over det, som jeg er og som Tina er, jamen så er neglen ikke længere i balance. Og det ser rigtig pænt ud, og jeg kan godt forstå, at folk vil have det, men både i Tina som i en butik, der skal kunderne gøre sig fortjente til at få den længde. Hvis man kan se, at de kommer gentagende gange med lommeløft eller knækket negle, eller de bruger ikke deres olie ordentligt, så koster det længe. Sådan er det. Så fordi det handler om, det er ikke så meget, jo det er jo også, hvordan man selv har det med det, ikke? Men jeg har det sådan, at jeg gider ikke sidde og arbejde på en kunde, som ikke passer sin negle. Fordi det er ikke, når hun er ude i byen, og der er nogen, der kigger på hendes negle, og siger, ej, man ser din negle. Og så mangler hun to negle på den hånd og tre på den anden. Og siger, nej, det er dig, der har lavet det. Ja, så siger hun ikke, at det er fordi, jeg ikke bruger olie, eller fordi jeg bad om at få dem for lange. Til gengæld så bliver jeg spurgt, hvorfor du lavet hende. Det gør jeg ikke her for stejle vejle. Og så er det mit olie, det går ud over. Så det vil jeg simpelthen ikke lægge navn til. Så de skal gøre sig fortjent til at vise, at de rent faktisk passer deres negle, og at de kan holde dem. Har lige måske været det dejligt at se sin undervisning igen efter for mange år. Og for kære fast med det hele. Tak for jer, pas på jer selv, jeres der. Det er lige måde, skønne, og du er simpelthen nødt til snart at komme og kramme med os. Alle skal komme og kramme, når vi må. Så laver vi bunke med rødvin. Godt. Det kan også være forkert filning, når det er, vi filer neglen til, der kan give løft. For meget produkt på, det gør, at det ikke er fleksibelt længere. Ja, eller gelet ikke bliver gennemhærdet, så derved har vi et underhærdet produkt. Ja. Det kan også give løft. Ja, og hvis vi snakker akrylnegle, så kan det igen være det, som sagde, at det ikke har ordentlig kontakt til naturnegle, eller hvis jeres mix ratio har været forkert. Hvis man har arbejdet for vådt eller for tørt, så vil det heller ikke give den optimale holdbarhed, så risikerer I løft. Ja. Yes, så kan det være mangel på tilfilning af kanter, det har vi lige sagt her med, at der er meget produkt, hvis ikke det bliver filet ned til ingenting rundt i kanten. Husk på, at helt ude i kanten ligger der ikke noget styrke, så der skal vi have det fadet helt ud, så vi ikke har de her høje kanter. Så det kan flexe med naturneglen. Eller så plus den her med, kvinder har genet, og kan vi pille, så skal vi pille, så vi benægter ind, og så vil vi automatisk sidde og pille lidt, ikke? Ja. Så kan det være forkert tipstørrelse, eller påsætning af tippen, eller tilfilning af tippen, der kan gøre, at det løfter ind i siden her, fordi den simpelthen ikke sidder rigtigt. Hvis den er for lille tippen, og den er spændt ud i en form, som den ikke er støbt til, jamen så vil den prøve at komme tilbage til sin originale
form, og så kan man slå dem af, eller man kan få løft, og man kan få spændinger af neglene, hvilket heller ikke er særlig meget. Forkert påsætning af skabelonen, det er, at skabelonen kan være den allerbedste måde at lave forlængelse på, men det kan også være den allerdårligste. Hvis vi sætter skabelonen forkert, så kan vi også både få løft og knæk. Og det vi skal huske, det er, at løft er jo ikke bare virkelig irriterende. Løft er jo en skade. Ja, uden at hver gang vi får et lille bitte løft, eller et lille bitte knæk, eller et lille bitte et eller andet, så laver vi en skade på neglen. Og alle først kommer en skade på neglen, og selvom vi fjerner løftet, og vi reparerer, og kunden bliver lavet, så er vi jo ikke tilbage til start, fordi vi har stadig nej, der har en lille skade. Så skal vi passe ekstra godt på den. Og hvis ikke vi gør det, jamen, så kommer vi jo ind i en ond cirkel, og så skider vi lidt i egen rede, hvis vi så bliver ved med at lave nejle for lange, eller vi bliver ved med ikke at få filet på mig. Så er der jo slet ikke noget, at holde på den her kunde. Og vi gider ikke skide i egen rede. Nej, det gider vi bare ikke. Det er træls. Og slet ikke de her tider, hvor vi kun får være i egen rede. Så kan det være, grund til løft kan også være, at man generelt ikke passer på sin negle, at man er en klodsmajor, og man bare ikke tænker over, at man har negle på. Selvom man siger altid, behandle din negle som juvel og ikke som værktøj. Det er svært, når man har dem, fordi det, at den ikke flexer på samme måde som naturnegle, gør, at man helt automatisk måske er lidt mere hårdhændet. Og det er også okay, hvis man så plejer og passer dem med masser af olie. Der er virkelig mange, der aldrig har fået at vide, hvad olien gør, og hvad den kan gøre for neglen. Både for naturneglen, men også for produktet. Så masser af olie på, minimum 2-3 gange om dagen, gerne mere, fordi der kan være forskellige situationer, der gør, at man skal bruge mere. Så du kan ikke bare sige til en kunde, du skal bruge olien 2 gange om dagen. Hvis du siger 2 gange, så bruger du den 1 gang, måske, hvis du er heldig. Men hvis du siger 2-3 gange, så er du mere sikker på, at man i hvert fald bruger den 2 gange. Så hvis du siger 5-20 gange, så bruger den måske 3. Ej, det er pjat. Men altså, man kan ikke bruge den for meget. Så det er husk rigtig gerne, hvor kan først. Det er jo sådan, at huden er kroppens største organ. Og hvis huden mangler det mindste fugt, så overruler den alt andet. Så giv lige hånden, eller huden noget håndcreme først, og så på neglen på bagefter. Jeg skal lige høre Frederik, hun skal på måde, men hvor er det fint, Frederik? Fik du svar nok? Ellers må du lige skrive igen, så skal vi prøve at se. Og ellers fortælle, om det er nogle specielle fingre, og på hvilken hånd, om vi kan komme ind og give et svar på det. Men Frederik, du kommer aldrig til at dele kram. Vi kan kramme en halv time, hvis det er det, vi skal. Så laver vi bare en særtid til det. Vi laver en kramme audition. Altså, vi har aftalt, at vi skal sove ske i en uge, når vi er. Så en anden ting, man kan gøre for at undgå løft, det er igen det her med længden af neglene, men det kan også være formen, der er forkert til den enkelte kunde. Vi har jo forskellige typer former, vi laver. De sådan mest gængse er den firkantede, og så er der firkantede runde hjørner, så er der små. In between square and oval. Yes, præcis. Og så er der oval, og der er stiletto. Stiletto, dem laver vi jo ikke, fordi så ryger vi over en tredjedel af den fulde negle, det vil sige over anbefalet makslængde. Men de andre kan man lave. Men lad os nu sige, at vi har en kunde, der lider rigtig meget af løft eller knæk, jamen så prøv at ændre formen på hende og se, om det måske gør en forskel. Så kan det også være forkert valg af produkt, hvis I nu er så heldige, at I kan mestre både gelé og akryl, jamen så kan I godt have en akrylkunde, som pludselig begynder at få en masse skader. Så kan man skifte den over i gelé for at prøve at se, om hun har brug for mere fleksibilitet. Men hvis man har en kunde med ekstrem overnegle, inden for CND skal det lige siges, jamen så er det vigtigt, at man ikke lægger et for hårdt produkt på, fordi så er det hårdt og hårdt sammen. Og vi skal gerne have et fleksibelt resultat. Ja, et medium resultat. Ja, noget, der kan flexe og alligevel har styrke. Så kunne man vælge at slå ind over i gelé i en periode. Det kan også være omvendt, at man har en, at gelé simpelthen er for fleksibel til den vej, den er lagt på. Og derfor vil vi så lægge akryl på for at give den her medium-følelse. Frederik, hun skriver, har bare problemer med at file for meget for at få løft væk, så rammer min naturlej. Tænker du måske kunne hjælpe med noget støttepunkt og støtte filen med? Du skal... Jamen, jeg skriver så, gå eventuelt ind og se min video. Du kommer simpelthen til at file for meget og forkert sted. Rigtig godt input med det. Og ellers, Frederik, lige så snart der bliver åbnet op for den virkelige verden, så kom op på en træningsaften. Skriv det lige i din,
i din bog med det samme, at det er et af dine problemer, for ellers så glemmer vi det. Og så, så lad os tage det næste gang på sent, det bliver lidt nemmere face to face. Yes, det er uddannelsespasset, Tina mener. Ja, det var uddannelsespasset. Yes. En anden ting, der kan give løft, det kan også være sådan en helt basic ting som manglende erfaring. Altså vi er alle sammen startet et sted, og vi bliver bedre og bedre og bedre over tid. Jo flere negle kommer igennem, jamen jo bedre bliver I. Og man kan også sige, at i starten springer man måske også lidt over, hvor gader laves, fordi det er helt så lang tid, så man får måske ikke filet kanterne helt så godt til. Jo flere kunder, der kommer tilbage med løft, jo mere trætter det bliver I der. Så I kan lige så godt prøve at forsøge at gøre det ordentligt fra start. Så lad være med at springe over noget, fordi det kommer tilbage og bider jer i mosen. Det dårlige gør det rigtig første gang. Altså lige så godt få filet de der lift helt væk. Altså. Godt. Og som vi sagde tidligere, så med løft, de skal fjernes fuldstændig inden vi begynder at støbe ved neglen. Og hvis ikke vi gør det, jamen, så får vi en negl, der med tiden har alle mulige mærker. Så hvis vi ikke har et helt dækkende produkt på, så har vi måske en gammel skygge, der ligger der, og vi har en, der ligger her. Fordi der har været noget løft rundt. Har det marmorering? Ja. En form for nælart, men den er bare ikke så inde. Så hvis vi er rigtig heldige, så er det også sådan, at vi får en super lækker greenie. Ikke? Ja. Fordi lige så snart der er et lip, så kan der være baktusser. Yes. Så greenie, det er et andet ord for bakterieinfektion. Nu har vi filet produktet til. Vi har filet hele produktet til rundt i kanterne. Så vi har gamle produkter, der ligger her, og vi har måske filet lidt væk herude, fordi der var en separation på spidsen. Så det vi gør nu, det er, at vi prepper neglen selvfølgelig, som du sagde før. Vi er filet, nu prepper vi cuticle away eller tørpe, hvis det er en, der går meget regelmæssigt og ikke har ret meget neglebånd. Men ellers så neutraliserer vand cuticle away på jer, fjerner neglebåndet nænser med neglebåndsskubberen, og neutralisere med vand bagefter. Nipper væk, hvis der er neglerød eller noget neglerød, der sidder ned i det område, vi skal arbejde på. Så tager vi vores scrub flush og renser neglen, så den bliver squeaky clean. Husk det, den hedder scrub flush, fordi I skal skrubbe lidt på neglen. Det duer ikke, at vi laver den der fine kosmetologmåde, som ser rigtig pænt ud. Vi plejer at sige, at det gør ikke noget, at I ser lidt lækre ud, når I laver negle. Nu sidder I med verdens bedste produkt, men vi kan også blive for lækre. Men det her, det gør altså ikke så meget. Så ind og skrub neglen, kom godt ned i sidevoldene og ud på den frie kant. Og slut af væk fra jer selv, sådan så I ikke trækker fedt for huden ned på neglen. Husk lige, inden at I går i gang med scrub flush, at lave blue shine på det udgående stykke. Nå, heroppe. Ja. Yes, og det gør I selvfølgelig med en koala 240 grader. Godt. Så har vi en negl, der er klar nu her. Så nu tager vi lige geléen først. Der vil vi lige tage jeres brisebånd og lægge et tyndt lag. Det binder kun på keratin. Ja. Hvis nu I skal bruge Nairfresh, så skal I bruge den først. Ja, hvis I bruger Nairfresh, som er en prep booster, så vil I starte med at rense med scrub fresh. Så putter I Nairfresh på det område, der er frit, altså hvor der er keratin. Og det samme herude. Og hvis der var en lille side, hvor der manglede lidt produkter, så alle steder har keratin, putter vi Nairfresh på. Så renser vi med scrub fresh igen, fordi Nairfresh, ligesom scrub fresh, trækker olie op af de øverste lag i neglen. Nu er vi klar til brisebånd. Så et tyndt lag brisebånd på, det binder kun på keratin, så det er egentlig kun nødvendigt at ligge der. Men ofte så tager det længere tid, hvis man skal sidde og sådan lure, hvor er det lige, der er keratin. Så personligt ligger jeg det på hele neglen, sørger for at forsegle sådan noget. Ind og her 10 sekunder. Så kommer den ud. Hvis det er en helfarvet negl, jeg har lavet, eller jeg skal have noget gel polish eller shellac på, jamen, så er det sådan set lige meget, hvad for en bundfarve, man ligger det første tyndelagelé i. Og når jeg siger lige meget, så er det transparente. Så det er lige meget, om det er clear, eller om det er pure pink, I putter på. Igen forsegle alle kanter ind og her et minut. Ud igen, og så støber vi. Normalt så vil vi lægge en kugle af her, midt i zone 2, og fordele ud med det hele. Men vi har produkt her i zone 2 tilbage fra før,
Så vi behøver ikke den samme mængde. Så nu vil jeg lægge det lidt højere op. Jeg vil stadig ikke kun lægge det op i zone 3, men lægge en gul af op og fordele rundt, så hele neglen bliver dækket igen. Og hvis du har nok der, træk med ned, eller tag en lille kugle mere og læg til siden og til fronten. Men der er ingen grund til at lægge en masse nyt produkt her. Der fader I det nærmest ned, og I har også jeres stikke læger. Så, men resultatet skal selvfølgelig have kurven sådan der fra siden. Så går vi ind og hærder, og når den kommer ud, så er det fuldstændig, at I bruger jeres filteknikker, som vi vil gøre ved et nyt sæt negle. Rens det stikke læger af med scrub fresh eller IPA, og så filer vi neglen. Er der nogen på linjen? Nej. Hvis det er kryl, så er det vand på linjen. Nå. Hvis det er kryl, I skal lave opfyldning i, så har vi stadigvæk de her områder, der mangler produkt. Og der tager jeg rens om scrub fresh, som vi gjorde også ved den anden. Nail fresh, hvis det er nødvendigt. Og scrub fresh igen. Så putter I acid-free primer på, hvis I arbejder med radical. I kan også gøre, som både Tina og jeg vil gøre. Vi bruger altid fyldt 40, så vi glemmer hvilken væske der vi arbejder med, så vi kører altid med livret og seler. Man kan hurtigt glemme det, hvis man pludselig skifter væske, altså radical-væsken, som ikke har acid-free primer eller den samme binding uden retention har, men det er bare at gå med livrem og seler. Så vi putter altid acid-free primer på alle steder, hvor der er synlig keratin. Og der gælder det samme med den, som er samme, ja. Putt over det hele. Det sker der ikke noget ved. Man bruger selvfølgelig lidt mere produkt, men til gengæld så er man sikker på, at man har dækket alle områder. Og så tager man sin lille kugle af kryl, og det er egentlig lige meget, vi starter zone 3 eller zone 1. Men man ligger der, hvor man har brug for det, så en lille kugle hernede. Lad den falde i 25%, og så presser I og guider det ud, hvor det er. Det er en god idé, både isolere og kryl, at I lige presser det en lille smule længere ud over kanten af neglen, så vi har noget, når vi skal tilfile den i længden, så vi ikke kun har lagt det til kanten, og så filer vi, så har vi jo brugt forsegling. Så ved at skubbe det lidt ud, så har vi lige en millimeter at file form af, og så har vi ikke brugt forsegling. Og så igen, få det presset op, hvor der mangler produkten, lidt en kugle mere heroppe, men ikke nødvendigvis en masse i zone 2, hvor vi allerede har noget. Så det er måden, vi opfylder på. Godt så. Så. Var det ikke det omkring? Er der nogle spørgsmål til vedligeholdelse og balancering omkring lift og opfyldning? Så er det nu. Yes. Og formålet, som sagt, med en balancering eller en opfyldning, kald det, hvad I vil, det er selvfølgelig at få en stærk og flot, sund, smuk naturnegl, der er i balance. Så that is it. Jeg tror simpelthen, at vores kursister, de er så skarpe, så er der et spørgsmål, hvis de er der. Jeg er stolt. Nu er stolt. Godt. Så er vi færdige med vedligeholdelse og balancering, og vores næste tema er så smilekanter, og der har vi lidt om dybden og mængden af produkt og udseendet. Og så går jeg til dig lige i front her, så prøver jeg lige at tegne nogle negle. Det er jo sådan, at uanset hvad vi skal gøre med de her kunder, så skal vi altid huske at afstemme forventningerne. Vi kan simpelthen ikke få mine store, fede håndværkerhænder til at ligne Leilas små, fine klaverfinger. Det kommer bare ikke til at ske, uanset hvad vi gør, uanset hvor dygtige vi er, så kommer det ikke til at ske. Så vi er nødt til at afstemme forventningerne. Især når vi snakker smilekanter, når vi snakker franske negle. Det er bare ikke alle negle, der skal have de her sindssyge dybe smil. Vi skal alle sammen smile. Det er sindssygt vigtigt. Alle franske negle skal smile. Sådan en synkroniseret østtysk pornofilm, hvor der ikke er noget smil på, eller et lille bitte smil, så det ligner en fødselsdepression, forskønner overhovedet ikke noget. Men der er stor forskel på, hvad der for eksempel vil forskønne min hånd, og hvad der vil forskønne Leilas hånd. Så Leila, hun laver nogle forskellige negletyper heroppe bag mig, og så prøver vi at snakke lidt om, hvor meget skal smilet smile? Hvor meget hvid skal der være? Som udgangspunkt, så siger vi, at der skal være maks. En tredjedel hvid på en fransk negl. Det hvide skulle gerne illustrere
det er neglen, der er vokset ud over fingeren. Det er som lyset ligesom penetrerer igennem. Og det er jo ikke altid det er muligt, hvis vi har en meget, meget kort negl, og vi alligevel gerne vil have en fransk. Så jeg tror, at Leila, hun vil begynde at forklare, hvad det er, hun har tegnet her bagved. Ja, måske. Jeg er ikke helt færdig. Du er ikke helt færdig med at tegne. Men jeg skriver lige her, hvad det er, jeg har lavet. Jeg har lavet en lang negl. Jeg har lavet en almindelig negl. Jeg har lavet en faneformet negl, eller spade, eller andet fodkald, hvad I vil. En neglebider negl. Og en bred negl. En tilnegl. Og en smal negl. Godt. Og det vi egentlig bare vil spørge mig, det er, i forhold til smilet, som jeg hørte faktisk ikke lige efter, hvad du sagde, men jeg går ud fra, at Tina har sagt, at det handler ikke om, man kan ikke sige en negl, eller alle negle skal have den bredde af smil. Fordi det er både en smagssag, men det er også den individuelle negl, der afgør det. Og nu snakker vi om længde før maks. En tredjedel. Men I skal huske på, at det ikke er altid, at neglen er pænest, når den er maks. Længde. Ofte er den faktisk pænere, når den er lidt kortere end det. Og specielt, når man laver franske negle. I hvert fald, når man ikke bruger hele det produkt. Det her er en, der har en lang negleplade. Og når man har en lang negleplade, så kan man også lave et dybere smil. Og smilet gør jo, at neglen ser smallere og længere ud. Det vil sige, at selvom Tinas hånd ikke kan komme til at ligne min hånd, så vil man med et smil kunne gøre Tinas fingre smallere og længere. Visuelt. Ja, visuelt. Ja. Så hvad er det, du sætter hjørnerne efter, Leila, når du bestemmer, hvor dybt smilet skal være? Ja, altså det er også noget, man selv afgør, men der er sådan en god tommelfingerregel, der hedder, at hvis man trækker huden til side her, når huden ikke længere kan komme til side, altså der, hvor det begynder at sidde fast, det er der, hjørnerne skal være. Så ud fra den her tegning, der er det jo ikke helt rigtigt, fordi det ville være heroppe, den så sad, ikke? Ej, det ville ikke. Ej, det ville trække her, men man kan trække huden til side, ja. Så det er ikke rigtigt, det jeg vil sige. Godt. Men en lang negleplade kan klare et længere smil. Og når I laver smil, så er det vigtigt, at I tænker mere V-formet, end at I tænker U-formet. For hvis I tænker U-formet, så bliver det flat, så bliver det sådan lidt den bredmående frø. Fordi ovenfra ser den meget firkantet ud. Men glemmer neglen er rund. Ja. Ja, det er præcis. Så det giver ikke så kønt et look, som det ville gøre, hvis den havde en runding her. Fra siden kan man jo sagtens se øret på smilet. Så det, der vil den være pæn nok, men den skulle også gerne være pæn ovenfra og smalne og forlænge neglen. Så har man en almindelig negl, det er den, som mange har. Den er stadigvæk ikke en bred negl, den er sådan en okay længde, måske en, ja hvad er den, den er vel en 1-1,3 cm i neglepladen. Dem her er desværre ikke så mange af. Det er alle dem, der bliver brugt. Det er konkurrencemodellerne. Ser det i videoer til konkurrence. Ja. Ja. Så den her, den er der rimelig mange, der har. Den kan også have et højt smil. Det er altså virkelig svært, det her. Ja. Og så vil det også forlænge dem. Så har vi en anden type negl, en faneformet. Dem har vi desværre også rigtig mange kunder af. Og man kan sige desværre og desværre. Det der er fedt, det er jo, at uanset hvad negl man kommer ind med, så kan vi forskønne den og gøre den flottere. Så der er nogen, der sådan har det også, for eksempel med fødder. Ej, de skal ikke til fodpleje, fordi de har så grimme fødder, men det er jo det, vi er der for. Vi er der for at hjælpe dem til at få et pænere resultat. Så sådan en negl her, der er faneformet, synes jeg ikke, man bør lave alt for langt, fordi den form er i forvejen svaghed. Plus at franske negle er jo som regel hvid. Ja. Ikke? Og hvid gør bare ikke altid noget heldigt for noget, der er stort. Det vil være lidt det samme, som hvis jeg så hvide stramme bukser på, og ikke noget, der dækker min bagdel. Det vil også blive rimelig voldsomt, ikke? Så man skal også passe lidt på. Præcis. Sådan en negl her, der er det vigtigt, at egne sider. Normalt siger vi, at vi sætter lige sider, altså de skal føle
linje at komme ud, for at vi får vores lower arch. På sådan en her, vi skal selvfølgelig også have noget lower arch, men fordi hvis vi bare fulgte egen negl, så ville egen negl jo blive den her form. Og det dur ikke, det er en svaghed. Så den sætter vi ind, så vi gør den smallere faktisk. Og så den her type nej, jeg synes ikke skal være for lang. Og vi kan heller ikke lave et dybt smil på sådan en. Fordi hvis det bliver for dybt, så bliver den altså ikke særlig køn. Og forestil jer, at vi lavede det her som et dybt smil, ligesom de der. Hvordan den så ville komme til at se ud. Altså så ville det nærmest se ud, som om det var halv-halv. Det er ikke kønt, vel? Så vi tager og flader smilet en lille smule mere, men vi smiler stadigvæk. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi lige er ops på det, at neglen altid skal smile. Det hedder en smilekant. Så har vi en neglebider. Det var måske lige langt nok. Det er lige meget, hvis de smiler. Ja. Men hvis vi nu lavede en neglebider her, som er dem, der heldigvis også er nogle af. Der er også nogen, der bider helt heroppe. Så den lader vi også lige være. Neglebider, efter min mening, og jeg ved også dig, skal ikke gå ud over fingerspidsen. De skal have noget tålmodighed. Jeg ved godt, de gerne vil have lange negle, men de har ikke været vant til lange negle, så alt i længde. Det er overrækket, at jeg skal have lange. Lige netop, og de vil slå dem, og de vil støde dem, og højst sandsynligt får en dårlig oplevelse af kunstig negle, eller negleforlængelse, som vi kalder dem nu. Fordi at de vil knække dem, eller der knækker de ørerne af eller noget. Så sådan en her, der vil jeg, hvis jeg kunne dække hendes egen kant, som den var, så ville jeg gøre det, men jeg vil stadigvæk ikke gøre den ret dyb, men jeg vil stadigvæk få den til at smile, og så vil jeg lægge den ud til fingerspidsen her. Der er simpelthen meget nødt til at sige, at det smager behag. Jeg vil have lavet den noget smallere, og så vil jeg have det. Så hvis man nu har en negl, hvor det her ikke kan lade sig gøre, så vil man bruge hele dækken af produkt. Og det uanset om den ligger herop eller hernede, og den er for bred i forhold til, hvad man synes. Jamen, så ligger man hele dækken af bing på neglen, det vil sige, at så vil man lave den smallere. Her, så man simpelthen dækker deres egen kant. Og det er smag og behag. Jeg laver aldrig franske negle på en neglebider i min klinik. Jeg synes, de skal have lov til at se deres negle gå ud, og lige så stille se, hvad der sker med dem. Så jeg lægger ikke helt dækkende produkt henover. Og jeg gør dem opmærksom på fra start, at de er nødt til, som sagt, at have tålmodighed, fordi en negl set fra siden, der er meget kort, vil også være mere buttet at se på, for der skal være æblings på. Men jo længere neglepladen rykker ud, altså neglen sætter fast længere ud på neglesagen, jo længere og mere almindelige neglepladen de også få, og i takt med det kan de få en længere negl, så er det også gradvist vendes til. Så har vi den brede negl. Den brede negl, hvis man laver den, har jeg lavet dem alle sammen. Alle sammen som skole. Det kan være en fordel, at man måske gav den en lille smule længde for hovedet. Ja. Altså runden for, at den bliver smallere at se på. Men lad os nu lige sige, at vi bliver i den her, som jeg nu har lavet alle de andre i. Som er den form, altså skole her, hvor den har en svag runding. Eller den firkantede, de to former, vi anbefaler at lave til eksamen, fordi det er teknisk lidt nemmere at lave den form, end det er at lave en oval negl. Men igen, så smilet her, det dur ikke, at vi laver det alt for højt, hvis vi ikke bruger hele dækkende produkt. Hvis vi bruger hele dækkende, så kan vi selvfølgelig gøre det, men ellers så hold et moderat smil, som smiler. En smal negl. No problem. Jeg synes bare, at den fungerer fuldstændig ligesom de her to. Den kan man lave dyb eller mindre dyb smag og behag, men den kan tage ret meget. Men når den er smal, vil den ofte se længere ud. Og her kan jeg så lige vise jer. Nu de forskellige smil her, jamen, de ser måske for nogen meget brede ud. Jamen prøv at høre, så laver vi dem bare.
bare det kortere, hvis I synes, det gør vejen pænere. Ta-da! Så mængden af produkt, altså det, I skal være ops på, når I arbejder med hvide geléer specielt, det er, at lyset ikke kan penetrere lige så godt igennem det, som det kan i et transparent produkt. Så når vi støber en svinekant, vi ved, at når vi har neglen her på siden, så skal vi lægge det hvide opadgående, sådan så det pink og det hvide støder sammen. Så skal vi ikke se det der. Så vi skal have det til at gå opad, så vi nærmest kan få det pink ned under den hvide. Og der er det her, hvor kunsten er, ikke? At det skal være tyk nok til, at det er ensartet farve, men det må heller ikke være for tykt, så det ikke gennemhærder. Og det har vi alle sammen også prøvet, at man har lagt det for tykt. Og så begynder man at fil i det, så er det sådan luks, der springer. Så er der ikke andet at gøre, hvis det er sket. Så fil produktet ned til det, der er uhærdet, gå ind og hærd igen. Og hvis det er, der er filet skygger i det, så må I støbe en lille tynd lag bagefter, men hærd det over flere gange ellers. Og med gelé skal man arbejde lidt hurtigere, i hvert fald med brisegelé, fordi den løber. Jo mere I arbejder i det, jo mere det er varmere bliver den, ja. Med akryl, der har vi ikke problemet med, at den ikke hærder. Det skal den nok gøre over tid, men med alt, altså for lidt og for meget. I er nødt til at lynhurtigt lære mængden, altså produktmængden, der skal på. Fordi hvis I har for lidt på, så får I knæk. Og hvis I har for meget på, så får I også knæk, ja. Eller de er ikke fleksible, eller der er kæmpe filearbejde foran, når I skal opfylde. Så det bliver meget hurtigt træt af. Og det lærer man med tiden. Så er der slet ikke spørgsmål? Jeg synes, I er utrolig stille. Er vi simpelthen foran tid? Vi er før tid. Har alle er stille. Hold nu op. Okay, vi var ellers lige igennem det her den anden dag. Og der tog det frygtelig lang tid. Frygtelig lang tid. Og her har min dag drukket kaffe og sådan noget. Skal du så ikke lige så skål? Jamen, skål for. Ja. Og så kunne det også være, at vi glemte helt at præsentere os. Vi har slet ikke præsenteret os. Så hvis der er nogen derude, der ikke ved, hvem det er, så hedder jeg Leila Asmøge Mogensen. Og jeg er CLD Education Ambassador og har arbejdet sammen med Insight Cosmetics Group siden 2003. Og jeg er også ambassadør og har været med siden 2008. Yes, og sammen der er vi i Vejle. Vejle, og vi har lokation i Vejle. Sjovt nok. Det er også der fungerer her. Åh, det er dejligt, du stadig er der med mig lige. Har du slet ikke et spørgsmål? Nå, men jeg tror... Nej, det er madrelateret. Jeg tror, Mette, hun bliver stolt af os, hvor vi rent faktisk har holdt tiden for en gang skyld. Det plejer ikke lige også. Nej. Vi fejler med lov til at undvise mig igen. Nej. Så... Ja. Ja. Jamen, vi må tage det som om, at vi virkelig har været grundige. Det er det, jeg oplever. Er der noget, I ikke synes, vi har været igennem, som I gerne vil vide mere om? Så er det nu, I har mulighed for at svare. Vi kan lige hurtigt smide ind over, det har vi ikke lige på agendaen, men aftagning af produktet så, når vi har gelé-negle eller akryl-negle. Jeg tror faktisk, at der stadig i manualerne står, at man kan aftage geléen med acetone eller overflyt fast remover. Og til det der er jeg simpelthen nødt til at sige, nej, det fungerer bare ikke. Hvis I skal gøre det med overflyt fast remover, så skal I sige 99% af det først. Det var bare mellem 80% og 90% af, før at det er til, og det giver ikke rigtigt, det slipper ikke rigtigt. Så jeg synes faktisk, der er større risiko for at skade neglen, end der vil være ved at I filer produktet ned med en grov fil, til i hvert fald 80% eller 90% af det, og så tager I en lidt finere fil, når I kommer ned mod naturneglen, og pas på ikke skade den. Det kan være en rigtig god idé at børste støv væk undervejs,
Og også når I begynder at komme så langt ned i produktet, så I er tæt på naturneglen, så rens en gang imellem med scrubfresh, for scrubfresh vil dehydrere, så man tydeligt kan se, hvor produktet ligger. Og det gælder selvfølgelig også at bryde. Men du må ikke sige, at vi skal være langsomt med at lave smil, fordi det driller fra et fif. Ja, bliv hurtigere. Ej, det er øvelse. Nu ved jeg ikke, hvor i landet du er fra, men det er da i hvert fald noget, du kan få hjælp til på en træningsaften. Så vi hjælper gerne til. Ja, det er rigtigt. Det bliver sværere og sværere at lave bryst, når det tager lang tid. Men det er ikke tid. Det er fordi, du arbejder for meget igen. Ja. Men det kan også være, at der er også mange, der lægger det hvide på, og ikke lægger det særligt perfekt. Så hvis man har neglen, flot negl, der simpelthen bare ligger geléen her og får den fordelt, og så går de med en pensel bagefter, bagop, bagfra, og så laver de smilet med penslen. På den måde. Så får du både en lille grøft indenunder, og du får skarp smil. Yes. Og ellers så, jeg ved sgu ikke, jeg vil lige en gang, nej, jeg vil ikke bygge det under to gange. Nej. Det vil jeg ikke. Så. Jeg tror bare, du skal komme en tur heroppe med Marie. Vi er så klar. Snart. Ja, når vi må. Ja, når vi må, så kommer op. Nå, med geléen der, sørg for at få den aftaget, og scrub fresh på, så I hele tiden kan se, hvor der ligger produkt. Med akryl, der gælder det samme. Jeg vil stadigvæk file noget af, og så vil jeg tage vores remover wraps, som vi også bruger til shellac. Har vi en her til, når vi lige har ryddet op. Så prøver jeg lige at finde en, så hvis der er nogen, der ikke har shellac, så vi lige kan se den. Jeg tror, vi har en... vi har en ordentlig far, som den gamle emballage, det synes jeg lige meget. Ja, hvis du nu kommer ind, jeg har den lige på noget mit skab. Yes. Ja, den hedder Nourishing Remover her, men den hedder Overfly Fast Remover i dag, og er i en... Sådan en har du ikke en Overfly Fast? Nej, jeg har kun... Okay, nå, men den hedder Overfly Fast. Det her, det er en Remover Wrap fra C&D, så når vi aftager akryl, så kan vi... så finder vi noget af det af. Og så vil vi putte Awful Fast Remover, som er en acetonbaseret produkt med macadamia nødolie. Og så vil vi sætte den på. Man kan vælge at bruge puden, som den er her. Jeg vil faktisk tage akryl, der vil jeg tage dobbelt pude, så enten fælde den af en anden, eller tage et lille stykke vand og lægge ekstra ved. Og det er simpelthen for at være sikker på, at der er nok væske til, at det aftager. Så lader man det sidde i kvarter cirka måske 20 minutter, lidt afhængig af, hvor tykt man har lavet og hvor langt ned man har filet. Og så pakker man neglen ind, sådan så man pakker den ind. Det der er vigtigt, det er, at den er meget, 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 meget stramt sat på, sådan så væsken ikke fordamper. Så kan man tage den af en efter en. Man skal ikke bare pille dem alle sammen af, så sætter produktet sig igen. Så når man trykker lige på den og trækker af, så vil det blive sådan lidt tyggummi-agtigt, sådan noget klistret noget, når det opløser. Og så kan man lige så stille fjerne lidt med en rosenpind eksempelvis. Og hvis ikke man får det hele af, så sæt den på igen. Lad være med nogensinde at gå ind under og tvinge produktet af. Fordi hvis I tvinger det af, så er det ligesom et løft, at man skader neglen. Det trækker simpelthen de rosenpind af neglen. Så, og det er bare sådan, man bliver ved med, indtil neglen er fri for produkt. Så... Yes. Så, men hvad kunne det ikke komme så snart på mål, så det glæder vi at sige, jeg håber, vi er her den dag, ellers kan det vores bare. Jeg skulle blive ringe. I kan altid gå ind og melde jer ind i Team Vejle, hvis I vil det. Der kan I også stille spørgsmål ind til os. Det er ikke, I har selvfølgelig Insight Cosmetics Group, som I skal bruge som jeres sparringspartner. Men hvis I nu skulle op på kursus en dag, og I ikke lige helt har styr på, hvor det er eller noget, så I skal til mig, så kan I få fat på os her. Ja. Og ellers så er der også parkeringsbeskrivelse og sådan noget. Og jeg ved ikke, om I kan se det her, Tine Vejle. Det er Tine og mig. Og det er bare skidenskæft i Tine Vejle. Jeg tror, det er det. Jeg tror, vi er i mål. Ingen spørgsmål? Nej. Hvad er det? Der er ingenting.
Jamen, så tror jeg, at vi bukker om dig. Tak for i aften. Det var hyggeligt. Vi ses, Pia. Hej. Hej.